bon. Lalo, ikke lav de der. Der er sgu da frispark, mand. Jamen vi får, det gør vi, men vi får aldrig noget ud af de der halløjser. Normalt, men så synes jeg, du skal gå ind og se min fucking video. Jeg synes, du skal slappe af. Du er arrogant. Hvad skal jeg gøre? Du er for fuld til at skyde. Så er der jura at skyde. Spil mig, jeg ligger nu. Du er min fede pik i kumpen! Hvis du hører, mand! Jeg ser ikke noget, bare så jeg ved det. Sæt det, mand!